Vi har en föreläsning kvar här på programmet och vi har ju lite grann tassat kring frågor som rör energi och utsläpp från fordon. Vi har inte varit inne på det i detalj, men det finns ett företag som jobbar desto mer med de frågorna för att se om man kan hitta lösningar när det gäller framtidens fordon och även in och tassa lite på energiområdet. Så vi välkomnar upp på scenen Kresten Arup som är manager på Tesla. Varsågod. Tusind tak. Tak fordi jeg måtte komme. As you can hear, I will do this presentation in Danish. So for those of you who don't understand, now is your chance to go pick up a set of headphones and participate in this presentation. Jeg hedder Kresten Arup. Jeg er store manager her i vores butik i Finland. Og jeg er meget glad for at kunne komme og snakke om et emne, jeg virkelig brænder for, og noget, som jeg faktisk tror er med til at ændre den verden, vi lever i. I Tesla tror vi så meget på det, vi gør, at vi faktisk har bygget det ind i vores mission statement. Så når vi snakker om Tesla, så er alt det, vi laver, det er, hvordan accelererer vi overgangen til en vedvarende transport. Men spørgsmålet er vi allerede ved at være videre end det? Det vender jeg tilbage til lidt senere. Men grundlæggende det er, at alt hvad vi foretager os, det handler om, hvordan får vi en vedvarende energiforbrug, og ikke bare en vedvarende energiproduktion. Inden jeg snakker om grunden til, at jeg er blevet inviteret hertil i dag, nemlig noget af det nye, vi laver i Tesla, så vil jeg gerne snakke lidt om, hvem vi er for jer, der ikke er helt klar over det, og samtidig give jer en lille idé om, hvor vi er henne. Grundlæggende så er vi jo et amerikansk selskab, som blev grundlagt i 2003. Og i 2008 lancerede vi vores første bil, denne her Tesla Roadster. I kender den måske, en lille bitte sportsvogn, vældig sexet, totalt upraktisk, men den var vældig, vældig hurtig og sat ligesom et benchmark for, hvad er en elektrisk bil. Hvis vi scroller lidt fremad, så kan vi se, at den bil, som vi arbejder med i dag, den der hedder Tesla Model S, den blev præsenteret i 2008. Et af de helt store initiativer kom lidt senere, da vi præsenterede vores Gigafactory. Det er den, som jeg vil tale lidt mere om senere. Et hurtigt overblik over, hvor vi står i dag. Jamen, så har vi leveret over 100.000 elektriske køretøjer. De 100.000 biler har sammenlagt kørt over 1 milliard miles, det vil sige mere end 1,6 milliarder kilometer til sammen. Og derved har vi sparet 150 millioner liter brændstof. For at give et eksempel, så svarer det til at gå ned på tankstationen, tage en tank i hånden og stå og sprøjte ud i naturen i 10 år. Det er den mængde brændstof, vi har sparet, ved at vi kører i elbiler. Spørgsmålet er, hvordan er vi nået hertil? Og der vil vi meget gerne snakke om Teslas Secret Masterplan. Den er ikke så secret, fordi det er noget, vi rent faktisk fortæller ganske bredt om. Men det handler om, hvordan vi har som firma en idé om at nå frem til et mål, hvor vi kører i elbiler alle sammen. Fordi det er et meget fair spørgsmål at spørge, hvordan ændrer vi verden ved at lave luksuselbiler eller supersportsvogne. Det giver jo ikke den almindelige forbruger en mulighed for at køre elbil. Men det ligger faktisk i en businessplan eller en masterplan, som vi startede med at arbejde med helt tilbage fra begyndelsen af vores grundlæggelse. Vi vil levere en bil, som rigtig nok er dyr, men laves i et lille antal, for derefter at tilbyde billigere og billigere biler i højere produktionsantal.
Så faktisk er vi i dag her, hvor vi har vores anden generationsbil. Det er den, der hedder Tesla Model S, som I ser ude foran. Og vi har lige lanceret Tesla Model X, som er en stor supersonisk SUV. Det her, det er alt sammen skridt på vej hen imod der, hvor vi rent faktisk gerne vil være. Og det er at lave en masseproduceret familiebil, som vi alle sammen har råd til, og som giver en rækkevidde, som også vi er vant til i dag. Men man kan ikke bare starte der. Man bliver nødt til at starte et andet sted, og så arbejde sig op imod den bil der. Men som I kan se, så er vi klar med den bil næste år. Lige et par hurtige ord om vores Model S, som I ser derude. Den er jo klart elektrisk, det ved I som sikkert alle sammen. Det er også verdens hurtigste personbil og har en rækkevidde ifølge EU på 528 km. Det, der sådan set gør den mest speciel, og det har ikke noget at gøre med, at det er en elbil, det er, at den er connected. Derudover, så skal vi se, om der kommer en tegning mere med her. Sådan der. Derudover så vil vi jo sådan set gerne lave verdens bedste bil, uanset om det er el eller benzin. Og det her, det er en af grundene til, at vi tror, at el er en bedre løsning. Til venstre ser I en af vores konkurrenters motorer, jeg skal nok lade være med at nævne nogle navne, og til højre ser I motoren i en Model S. Og jeg tror ikke, det kræver en baggrund som mekaniker for at kunne regne ud, at chancen for, at der går noget i stykker, er lidt større over til venstre, end den er over til højre. En anden ting, som gør vores bil lidt anderledes, det er, at vi har internet i bilen, og den derfor er i stand til at kunne blive opdateret hen over tiden. Vi har for eksempel via nogle af de seneste software-updates lanceret det, vi kalder autopilot. Autopilot, det er en feature, som gør, at bilen på motorvejen kan overtage hastigheden såvel som styringen. Og det er en af de ting, som vi tror gør, at man vil være i stand til at kunne bruge en bil i meget større og meget bredere forhold, end man gør i dag. Det er jo ikke en selvkørende bil, det er vigtigt at pointere, men jeg har taget en video med, der viser lidt om, hvordan bilen kan bruges. Og det er ikke et fremtidsscenarie. Det er sådan, vores biler fungerer i dag, og det er sådan, de bliver bedre og bedre hver dag. Og det er noget af det, som vi synes er rigtig, rigtig sjovt, at bilen er ligesom connected og kan få de her updates. Men nok om vores biler, nok om, hvor vi er i dag. Jeg vil også gerne tale lidt om fremtiden, selvom den kan være svær at spå om. Og det er en af grundene til, at jeg tror, at vi er blevet inviteret i dag. Det er lidt om et nyt kapitel i Tesla, det vi kalder Tesla Energy. Det er jo sådan, at vi på baggrund af vores viden fra batterier, fra vores biler, som vi har lavet de sidste snart 15 år, har fået en stor indsigt i, hvordan man bruger batterierne. Da vi lancerede vores Gigafactory i 2014, der fik vi muligheden for at kunne producere batterier med en besparelse på op til 30%. Derudover så har vi med vores Gigafactory, når den bliver fuldt udbygget i 2020, vil vi i den ene fabrik producere lige så mange batterier som hele verdens produktion af batterier i 2013.
Og det giver jo nogle fantastiske muligheder for at bruge batterier i en helt anden sammenhæng, end vi har været vant til i dag. Nogle af de ting, som vi har tænkt os at lancere med vores Tesla Energy afdeling, det er blandt andet det, vi kalder Powerwall og Powerpack. Det er nogle ret nye opfindelser, som vi begynder at sende ud til vores kunder i løbet af i år. Hvis jeg skal give en hurtig introduktion til Tesla Powerwall, jamen så er det simpelthen en energiopbevaring til ens eget hjem. Det er jo sådan, at i mange lande, der svinger energipriserne op og ned, og hvis man har solceller for eksempel, så skinner den jo ikke hele tiden. Jamen hvad gør man så med den overskudsenergi, man gerne vil beholde? Jamen der kan man faktisk nu købe en 10 kWh batterienhed, hænge op hjemme i væggen, og så holde sig kørende derhjemme. Vi har også store forventninger til, hvordan man kan bruge det her i udviklingslande, ligesom man i dag ved, at mobiltelefoner har overhalet fastnettelefoner, jamen så kunne vi også forestille os i mange lande i verden, hvor der ikke er strøm i dag, der vil man sammen med vindenergi eller solenergi, og så sådan et batteri her, kunne være fuldstændig selvforsynende med med strøm. En anden mulighed og et andet udfordring, der er med vedvarende energi, det er selvfølgelig, at man skal bruge den energi, når den er der. Det vil sige, når jeg fra Danmark bor, og det altid blæser, jamen hvis det blæser over hele landet, så producerer Danmark mere vedvarende energi, end vi selv kan bruge. Og hvad gør vi så? Jamen så siger vi hej til Norge og spørger, om vi ikke vil have noget af vores strøm. Og så siger de, jamen det vil vi da gerne, det kommer bare til at koste jer. Så spørgsmålet er, kan man så opbevare energien i batterier? Og det tror vi faktisk godt, man kan. Vi har lavet en løsning, som hedder Powerpack. Powerpack er sådan set blot hundredvis af Tesla Powerwalls sat sammen. Og det smukke ved den her løsning, det er, at de kan udvides uendeligt. Det vil sige, at man vil kunne forestille sig store virksomheder blive fuldstændig selvforsynende med energi. Man kan da forestille sig byer, eller hvis vi tænker rigtig stort, jamen så er der ikke noget vejen for, at man bygger det her op i et størrelsesforhold, hvor lande bliver fuldstændig uafhængige af fossile brændstoffer. Fordi det største udfordring indtil videre, det har været med vedvarende energiproduktion, at kunne opbevare den her energi. Det var et hurtigt overblik over, hvor Tesla er i dag, hvad vores fremtidsplaner er. Man kan sige, der hvor hvis vi tager en linje i vores udvikling, jamen så er vi lige nu efter vores Energy Storage Solutions, og lige inden vi lancerer Model 3. Så det er en spændende fremtid, vi går i møde, både i forhold til vores Tesla Energy, men så sandelig også i forhold til at kunne levere en bil, som vil være målrettet den almindelige bilkøber, om man vil. Den lidt billigere model, som kommer her med Model 3. Men vi stopper ikke der. Der vil være mange spændende udfordringer og mange spændende muligheder fra Teslas side af. Men det gav i hvert fald lige en kort indsigt i, hvem vi er, hvad vi laver og hvilke tanker vi har om fremtiden. Tak. Om du kommer upp hit bara lite kort här, och vi har ju fått några frågor som rör Tesla lite mer specifikt. Jag tänker att ni får ta dem med Kresten där ute vid Tesla-bilen under minglet. För att du kommer säkert att vara en liten stund kvar här, eller hur? Selvfølgelig. Så frågar jag en fråga som har lite mer specifikt med Östersjön att göra. Nämligen om sådana här bilar, oavsett om det är bilar eller kanske i framtiden även andra fordon som kan köra på elmotorer. För att det här ska vara riktigt miljövänligt så måste ju elen komma från förnybar energi. Är det någonting som Tesla är intresserad av att engagera sig i? Solceller, vindkraft i Östersjön kanske? Sådana frågor. Hur mycket el behövs det för att driva de här bilarna? Och finns det något intresse från er att också försöka se till att elproduktionen blir mer förnybar? Tak. Vi har tydeligvis brug for meget mere vedvarende energiproduktion. Hvis vi tager Danmark som eksempel, så går en tredjedel af al den energi, vi forbruger, går til transportsektoren. Og ud af den tredjedel, så er 3/4
vejtransport. Så der er en vældig stor mulighed for at rykke langt stykke hen ad vejen mod en fossilfri verden ved at skifte over til elbiler eller brintbiler for sådan. Jeg kan ikke sige, om Tesla har nogen planer om at gå ind i energiproduktion. Der, hvor jeg tror, vi har en spændende mulighed, det er som samarbejde. For eksempel med solenergi, hvor vi i USA har et samarbejde med SolarCity med at tilbyde en kombination af solceller og batteri eller opbevaring af strøm. Just det. Jag tror att vi får stanna där med frågorna tyvärr för att vi har lite kort om tid. Men vi tackar dig så jättemycket och du kommer som sagt att kunna svara på fler frågor här utanför. Så tack så mycket för att du kom hit. Tusind tak, at man kom.